Vi har et ord, som ingen forstår, i resten af verden her på vores jord. Ingen kan sige det, selvom vi tror, at de øver sig i mange, mange år. Det er specielt, når dansken han går lystigt i gang med det kolde bord. Ordet er hygge og er vigtigt, når vi er samlet her højt mod nord. Hvem er bedst i festligt lag? Det er dem fra Danmark af. Hvem har verdens kønneste flag? Det er dem fra Danmark af. Hvem kan i øl både nat og dag? Det er dem fra Danmark af. Hvilke piger har både til for og tilbage? Det er dem fra Danmark af. Måske er vi ikke gode nok til at sejre i krige mod en flok, der ikke vil hygge, men går amok. Vi tager det roligt, det går jo nok. Vi laver bare kaffe og tager sin kop. Ingen kan sætte os i chok. Ingen skal komme og kalde os et job. Når der skal festes, giver vi aldrig op. Hvem er bedst i festligt lag? Det er dem fra Danmark af. Hvem har verdens kønneste flag? Det er dem fra Danmark af. Hvem skal i øl både nat og dag? Det er dem fra Danmark af. Hvilke piger har både til for og tilbage? Det er dem fra Danmark af. Festligt lag, det er dem fra Danmark af. Hvem har verdens kønneste flag? Det er dem fra Danmark af. Hvem skal i øl både nat og dag? Det er dem fra Danmark af. Hvilke piger har både til for og tilbage? Det er dem fra Danmark af. Vi er de bedste. Vi er dem fra Danmark. Ja, mange tak til Kisser og Søren, bakket op af Temp Showband. Det